dag er det Trilles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun ønskede sig, jo, med dejlig chokolade og kager til. Wow, wow, wow. Tillykke med fødselsdagen. Håber du, det var en god dag. Det var hyggeligt lige at snakke. Ja, vi glæder os til at se jer alle sammen. Så er der den lille her. Jeg glæder sig til også at se sine fætter og kusiner. Ja. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Ja. Hvad er det for noget? Er det dig derinde? Er det dig derinde? Ja. Håber I har det godt. Vi ses, eller I ser vel først den her, når I kommer ind fra New Zealand. Men håber det var en god tur. Vi ses. Hej.